When you're brexiting. Hey guys. Hi. Jeg har brexited. Yeah. Jeg begyndte at finde alternative ruter igennem Høje Taastrup for at komme til, til stationen. Fordi jeg er træt af den rute, jeg har gået i 2 år nu. Jeg skal hjem til min lillebror, til Jens. Har min ukulele med. Vi skal lave et videoklip til vores faster, som bliver 50 her i den her måned. Som vi ikke kan komme med til. Solen skinner. Eller næsten. Det er varmt. Hej, Tom Thorsner. Skal vi tage den igen? Ja. Så er det gjort. Vi har lavet videoklip. Vi har også fundet et hemmeligt projekt. Jens og jeg, vi har besluttet os for at spille 6 sange til min mors, vores mors 50-års fødselsdag den 5. juni. Og så skal vi øve dem i løbet af juni. Og så forhåbentlig, rev jeg den her ud. Og så forhåbentlig, så får vi spillet en meget fin koncert til hendes fødselsdag. Vi har valgt sangene på baggrund af sådan, det havde noget med mor at gøre, og det var noget ved, mor siger, og vi kan godt lide mor. Og så er det nogle sange, som vi mener, hun godt kan lide. Hun ville kunne lide. Så, og der er lidt for sådan forskellige, fra forskellige tidsalder og forskellige genrer og sådan noget. Så det er meget fint. Det glæder jeg mig til. Jeg kan konge spille jysk, og nu spiller vi det. Jeg er pisse dårlig. Men Pia er meget god. Look at this rainbow! Det er starten på Pride Month. Vi har vores første mundtlige eksamen i morgen. Det her har vi tolket som good luck. Rainbow! Yay! Rainbows. Hej bloggen! Vi har været nede at stemme. Til Folketingsvalget. Ja, valgstederne har lige åbnet. Ja, klokken så... den er. Nu kan jeg ikke se, hvad klokken er. 8:15, 8:10 eller sådan noget. Det er så meget. 8 minutter over 8, faktisk. Siger telefonen, det kan man ikke se. 8:00. Valgstederne åbner klokken 8. Vi er typerne. Vi har sat kaffe over, vi skal over have vores kaffe nu, inden jeg skal i fitness. Vi er blevet de typer. Typerne. Officielt. Hashtag typerne. Trykker afvendt grøn lys. Der er ikke rigtig noget sted, man kan trykke. C'est des histoires que tu t'inventes. Commence d'un soir si ça t'enchante. Faut pas le dire, mais c'était court, faut pas l'écrire, ça pue l'amour, ça sert à rien, pourquoi courir? Il y en a plein des filles désirs. Faut pas le dire, mais c'était court, faut pas l'écrire, ça pue l'amour, ça sert à rien, pourquoi courir? Il y en a plein des filles désirs. Jeg kan vise det med øllen der, hvis der er. Det er det, I tænker på. Hvor det går rigtig stærkt, så er ikke ned tilbage. Det var lige der, den kan jeg vise gentagne.
tager man lige lejligheden til rent faktisk at filme. Ja. Yeah. Mm. Så følger jeg med i folketingsvalget. Mm. Og nu tentatively happy. Ja. Det er okay. Altså, det er prognosen indtil videre. Der er 66,3% optalte. Så, og det er prognosen. Ja. Indtil videre så er Stram Kurs ikke med i Folketinget, og vi er, det er vi glade for. Korrekt. Vi håber, det holder vand. Ja, og det er sådan, det bliver ved. Ja. Jeg skal til beboerrådsmøde her om 10 minutter. Og jeg gider egentlig ikke rigtig gå derover. Fordi, kan I høre det? Det regner. Det regner ret meget. Det regner pænt meget. Og det tordner, og det lyner. Og folk er også begyndt at melde fra til det her møde. Og det synes jeg er pænt nederen, fordi jeg kunne have været i Odense lige nu og spise aftensmad med Nadia. Men nej, sådan skulle det ikke være. Tydeligvis. Ej. Synes det er så nederen. Synes det er så nederen af dem. Og jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal gøre. Jeg tror, det giver ikke nogen mening at skælde ud dem, der kommer. Altså, skælde dem ud, der kommer. Det er ikke de kommer jo. Det er bare... Nej, jeg synes, det er irriterende. Jeg kom hjem fra arbejde i dag. Jeg har tullet lidt rundt i både Roskilde og City 2. Og så ordnet nogle ting på vej hjem. Og taget min tid, så går det op for mig. Jeg har handlet ind til aftensmad og alt muligt. Så går det op for mig. Jeg har sagt ja til at tage ud og drikke drinks. End of year drinks. Med resten af Maka-holdet. Så... hurtigt i bad. Og skift tøj. Få noget make-up på igen. Og så afsted. Altså... I'm a mess. Hey, for helvede. We were worried that you'd have it, like, if you don't no, have it. No, you should have, like, I don't know. I'm all sweaty. You should have, like, a giant hug, all of you. But I really appreciate it. Det kom. Ja, jeg har aldrig set noget lignende, det er, jeg står og filmer. Jeg synes, det er helt vanvittigt. Det pisser op af kloakken ude i centret. Mads og jeg har det træls. Det er, hvad vi har. Paddeløfter nu. Og inden i kasse er der også. Og helt vejen herud. Herud. Her. Og maskerummet. Hvad hedder han? Nikolaj har spurgt om det der med videoen, så jeg kan svare ham, at vi er i gang med den. Ja. Okay. Nå. Nej, Sille. Okay. Ses. Vi har det godt, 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 vi har det godt! Hej bloggen. Jeg har alene af lejlighed i en uge, eller nok i virkeligheden indtil på onsdag, hvor jeg tager til København, men... Look. It's all empty. Det er fordi, at mange af mine venner, de tager i sommerhus sammen. Det var også der, hvor at jeg var blevet vetoet, så jeg måtte ikke komme med. Men det har de jo så gjort. De har jo så taget i sommerhus, fordi det var ligesom det, der var planen. Og så var det jo, at jeg fik min lejlighed alene, fordi Christina tog afsted. Det var kun lidt mærkeligt, fordi i går, der var vi til fest for at fejre. Det var rigtig hyggeligt. Jeg så mega lækker ud. Jeg havde sådan en rød buksedragt på med kappe.
Og så kørte jeg, da vi skulle ud til fest, der kørte jeg også Captain America-skjoldet. Så folk synes virkelig, jeg var on theme. Det var nu egentlig ikke planlagt, men folk kunne godt lide det. Jeg har også fået lysere hår. Det ved jeg ikke, om I kan se. Hun brugte en fyndtørre, så nu er det sådan lidt mærkeligt ikke krøllet. Men ja. Og ja. Det er bare lidt mærkeligt, at de så er taget afsted uden mig. Fordi nu har jeg brugt al min tid med Helene og Christina i meget lang tid. Og nu er de taget sammen afsted for at hygge med mine venner. I Blåvand i sommerhus. Men ej, jeg sagde også til hende, inden hun gik, at jeg håbede, de hyggede sig rigtig meget. Og det gør jeg. Jeg er bare lidt bitter. Men nu har jeg så alene lejlighed, og i dag tog jeg mig sammen til at gå ned med flasker og pant og pap. Fordi det her, vi har sådan lidt neglektet lejligheden, fordi det har været travlt og hårdt. Så i morgen er det min plan at gøre rent på mit værelse. Og måske, hvis jeg overskud sagt, de gør rent i lejligheden. Og au, jeg har fået en vabe. Nå. Og så vaske tøj. Så ja, jeg tror, at de her fire dage bliver meget træning og sådan praktiske ting, som er blevet udsat. Og nok også ret meget tv. Og sov længe. Ja. Men det var en god fest. Og jeg hyggede mig rigtig meget. Og nu får vi forhåbentlig karakter i løbet af næste uge. Så kan man ikke vide, om man er blevet læge. Og så skal vi sådan til lægeløft og sådan noget til allersidst på måneden. Så er man bare færdig. SDU har allerede sendt mig en evaluering. De var sådan, nå, nu vi kan se, at du er dimitteret. Så venligst evaluere dit forløb. Og man var sådan, okay, jeg ved ikke, om jeg er færdig endnu. Nå. Fordi jeg keder mig. Og ikke rigtig ved, hvad jeg skal lave. Ej. Så kunne jeg jo vise jer de blomster, jeg har fået. Yay! Blomster. Se, okay. Stine og tøserne gav mig den her meget fine lilla en, som jeg så pointerede var næsten by Pride Colors, og så var Stine sådan, jeg var sådan, vi lavede som om det var med vilje. Christina fik de her orange og hvide blomster. Og så var der jo jeres, som PS er kæmpestor og var meget flot, og det er dygtigt af jer, at I købte mig en vase, for jeg havde ikke en vase. Og nu er alle blomsterne også sprunget ud, eller i hvert fald begyndende, så kan du se, liljerne springer ud, og de lyserøde er også kommet ud. De her lyserøde, kunne man se mit finger? Det kunne man godt. De er lige fine. Y'all did good! They're very pretty. Nå, nu har jeg også snakket 5 minutter, så good luck cutting this, god. Love you! Så er der Nick & Jay lige nu, så pigerne har forladt mig. Jeg er rigtig hæst. Min bluse er også sådan fuldstændig soaked i øl, fordi at min leder Kasper, han valgte at kaste 2 øl ud over mig af 400 ml, så det var ret træls. Jeg fik ham igen til gengæld, så vi blev enige om, vi var venner bagefter. Jeg er blevet efterladt med postik og så med Christians telefon, som jeg kan... Hvorfor fuck har han monsterklistermærker bagpå? Han er lidt træls. Anyway, den er i min behov, fordi så har han ikke taget den. Det har jeg fået ved. Jeg er rigtig fuld. Og jeg er tårlind, og jeg har det faktisk rigtig fedt. Jeg har ikke hørt noget musik, og der har været sådan ret fedt. Altså, Carpark North har lige været der, og Alphabet var før Carpark North, og der er nu Nick & Jay.
det er rimelig fede kunstnere. Også Nick og Jay. Det er de. Fuck ja. Anyway, jeg er rigtig fuld. Jeg har det fedt alligevel. Selvom jeg er stadig alene i vores camp. Nå. Hej bloggen. Jeg har været nede at træne, og så fordi at Dragon Slayer er blevet til Farve Cigarer og har skiftet butik og fået sådan en kæmpe stor butik, så skulle jeg lige ind og se den, fordi jeg har ikke set den nu. Og de har så sådan noget tilbud, fordi det er jo åbningagtigt, ikke? Den her måned. Og så fandt jeg den her bog. Den hedder Den Usynlige Lesbisk. Så den købte jeg selvfølgelig. It's about a lesbian who's invisible. Jeg googlede lige, fordi min telefon var gået ud, så jeg kunne ikke google. Fordi jeg blev lidt bange for, da jeg kom hjem, at jeg måske havde købt en turfy bog. Men! Så googlede jeg hende. Og det er nu en transmand, som ikke længere er lesbisk. Som nu er en heteroseksuel transmand. Men jeg tænker, at the book stands. Det er sådan noget om forskellige stereotyper, folk har om lesbians. Så den glæder jeg mig til at læse. Og så skal jeg derned igen, fordi jeg havde glemt, hvad for nogle tegninger det var. Jeg manglede terninger. Så altså, jeg kunne godt huske, at jeg ikke manglede D20, og dem køber jeg hver gang. Men det er sådan noget med, at jeg kun har én D6, eller hvad det nu er. Men det kunne ikke huske, hvad det var for nogen. Så derfor har jeg ikke købt nogen terninger. Men så kan jeg jo tage derned igen. Og så håber jeg lidt på, at de kan blive min nye sådan hookup med sådan graphic novels. Fordi jeg vil helst ikke købe på Amazon. Hvis jeg kan undgå det. Ja. Det var bare det. I dag tager jeg til København. Og så på fredag tager jeg til Skotland. Yay! Og så tager jeg så hjem til Odense igen, ind til lægeløftet, og så efter lægeløftet, så kommer jeg til København, og så skal vi i sommerhus. Yeah! Jeg glæder mig. Så er vi færdige med eksamenerne. Så er fanden med sommerferie. Det er fandme nice. Det er så nice. Det er så nice! Bum! Min far er en egen jakke. Sådan der. Bum! Det var forskelligt. Det var det. Bum. Nej, jeg havde bare August. Jeg tror, min far er en egen båd lige om lidt. Ej, nu er jeg en båd. Sådan der. Ej. Sådan der. Ej, nu er jeg ikke båd længe. Det var sådan der. Real way to celebrate. Okay. We're ready. Tack. Merci. More. De nada. De nada. I don't know how you say it. It's very well said. Yeah, very good. I'm ready to choose. Yeah. Okay. More for me. Yeah, a bit more. Of course. Yeah, perfect. For us. For us? Toute France. For us toute France. Yes. And for Theo. And yes. For Theo. Sahil Dilip, uçağa binmek üzere pasaport kontrolüne geçerek acilen çıkış kapısı C35'lik yerine rica olunur. Uçağımız kalkış için hazırdır ve sizi beklemektedir. Bu sizin için yapılan son çağrıdır. What up bitches, vi er tilbage på kontoret. Ja, klokken er 7 om aftenen, og jeg har været her siden klokken 5:30 i morges. Fordi jeg skulle bare lige ind lige hurtigt, vupti, og sætte vores sidste spot op, og så lige hjælpe drengene i gang. Men så havde vi en sygemelding, og så gik alt bare fucked mega fucking meget, så
Nu er jeg virkelig træt, jeg kan ikke holde fokus, og jeg snøvler, når jeg snakker, og... Egentlig skulle åbne i morgen, men det har jeg fået Andreas til i stedet for, han har også været her i dag, og han blev også 2 timer længere. Alt er fuck. Jeg er lige blevet forfremmet, og jeg føler bare, at universet var sådan, ha, kan du klare det? Jeg var sådan, nej, jeg kan ikke klare det. Jeg vil hjem og sove. Jeg vil have, at Simone og Rasmus kommer tilbage fra ferie. Så det her ikke er min fucking hovedpine. Hvad vi har fundet i Botanisk Have i Glasgow. It's my mom's! When she was younger and more marbly. Hej venner. Jeg er i Glasgow med Astrid. Og i går ædte vi hele vores vægt i mad. Det var fucking lækkert. Vi kørte en total Astrid nat i dag, hvor vi var i biografen og åd. Det var det, vi lavede. Vi var også i Botanisk Have og rørte ved blomster. Eller jeg rørte ved blomster. Astrid, hun så på dem, fordi hun er en normal menneske. Og nu skinner solen mega meget. Men som I måske ikke så meget kan se, så pis regner det også. Det er meget spøjst. Sådan regner ægte sådan, altså sådan ret meget. Og solen skinner. Så der er nok en vild regnbue et eller andet sted. Men jeg skal hjem i dag. Nu skal vi ud og brunche. Look at them boys being boys. Nu er jeg i musiklokalet på min lillebrors kollega. Og vi øver til vores overraskelse til mor. Jeg har været så smart at time det, at sådan at junivideoen ikke kommer op før min mors fødselsdag. Så det er safe at spille den her. Det er det, der er fordelen ved, at hun har fødselsdag i starten af juli. Hvor vi rent faktisk spiller det her. Vi skal øve nogle sange. Og jeg har øvet. Så nu kommer Jens. Hej. Hallo. Vil du lige synge lidt? Opdatere. Ja, gør det. Opdatere mor. Nej, bare videoen. No. Nej, men jeg oplevede den ikke før, sådan efter, at vi har spillet for mor. Kan den stå her? Nej, det kan den ikke. Så slukker jeg lyset. Ej, hvor er det smukt, Jens. Tak. Jeg er sådan, hvordan passer det? Mama said that it was okay. Mama said that it was quite alright. I kind of people had a bed for the night. And it was okay. Mama told us we were good kids. And daddy told enough loving from the mom and dad, but I don't think they really understood when I said that I wanted a deal in Hollywood. I told them I'd be singing on TV. The other kids were calling me a wannabe. The older kids, they started bugging me, but now they're all standing right in front of me. Mama said that it was okay. Mama said that it was quite alright. I kind of pulled out of bed for the night. Jo. Nej.
Nej! Vi elsker livet. Au. Jeg startede videoen, og så tager jeg min telefon. Nej. Startede videoen? Ja, hvor det er her. Det er fordi, at... Hallo, jeg har nogen, der hoser an. Det er fordi, at The Gay Squad har... Det er Gimli. Mm. Gimli er tilbage på bloggen. Gimli. Pretty boy. He's a pretty boy. Han ser altid på mig på den her måde. Mm. Hvor han ser ud, som om han er så skuffet i, hvad jeg siger. Also, there's horses here. I'm at Moji's place. There's 3 horses. Når du snakker med mig, så tror du snakker med mig. Det er bloggen. Det er bloggen, der lige blev opdateret, ja, efter ja. At den fik... Also, this place has weird goats. Just FYI. Little bunny. Den har, men... Det er sådan nogle ting. Den går bare rundt på marken. Her i lejre. Det er sådan en ting, man ser. Man går på arbejde. Det er lige derovre. Det er til blokken. Til blokken. Vi skal grille. Den er blevet pimpet nu, for nu der er kommet øl i. Sarah og Pia holder grille. Ja. Du er sådan en type. Vi filmer til blokken. Allergi. Nej, jeg kan allergi, nej. Nej. Så det er altså, herrens veje er urentable. Det er blokken. Det var vildt. Det ser meget specielt ud, det her smør. Hvad er det så noget hjemmekværn, eller hvad er det? Hjemmevideo! Du må ikke stille ind for mange spørgsmål lige nu. Jeg tror ikke, det kan betale. Hun sidder bare tager det som en smør. Hun sidder inde på sin værelse sådan... Nå, smør? Ja. Nej, det er bare... Jeg er sgu ligeglad, men det ser ikke gammelt ud. Det var bare fordi, at æsken den gik i stykker. Kom nu, jeg tror på dig! Jeg skulle have lyst til. Det er ikke lige, hvad du havde lyst til. Jeg tog mig til næsten. Jeg tror på dig! Wanna try again? I gotta get that video. Come on. Hvad er en apocine? Nej. Det er bare madkamp, det her. Hvorfor? Kom så! Gør det! Overvej lige alle dine telefoner. Fest. Jeg er på vej hjem. Jeg venter på tog. Jeg er hikke. Jeg skal med toget. Jeg er 5:08. Fra Højtostrup i morgen tidlig. Det bliver ikke sjovt. Jeg prøver at afsløre for så lidt så færre som muligt. Hvordan jeg har det. Men jeg tror bare ikke, det er særligt. Vellykket, fordi jeg er rigtig fuld. Oh my god. Det er morgen efter Sarahs grillfest. Jeg er stadig en lille smule fuld. Klokken er lidt over 7. Og jeg skal med tog hjem til min mor. Så jeg tror, jeg skal sove i tog. Min plan havde originalt været, at jeg skulle læse, men det tror jeg ikke kommer til. Jeg faldt i går, så jeg havde skrabninger på min håndflade og på mit knæ. Sjovt nok. Jeg ved ikke, om I fik mit knæ der. Sjovt nok, så fik jeg kun de værste. Altså, jeg har lidt huderskrabninger på den anden side, på min højre side. Men sjovt nok, så fik jeg de værste på venstre side. Det er altså ikke min... Jeg er ikke venstrehåndet eller venstrebenet eller noget af den stil. Jeg er rigtig meget højrehåndet og højrebenet. Så det er interessant. Så skal vi se Aladdin. Ja. Yeah.
Det er mor, der giver. Inden vi skal hente Jens. Ja. Og måske til Sankt Hans. Ja. Hej bloggen. Jeg vil bare lige opdatere jer om, at vores nye roomie har en hund. Som nogle gange er her. Han hedder Kejser. Og er meget gammel. Og bevæger sig ikke særlig meget. Max chill hund. Men ret sød. Kejser? Ja, han ser altid lidt skeptisk ud. But he's very cute. Det var bare lidt det, jeg tænkte, jeg skulle opdatere om. Vi har gjort hovedet rent i går, så nu er vores vinduer lidt renere, end de var. Og vores badeværelse er meget renere, end det var. Og vi har afrimet med fryser og køleskab. Og vi har rengjort ovnen og alt muligt. Vi var dygtige. Men primo opdatering er... Look at the sky! Jeg er taget hjem til min mor. For nogle dage siden. Jens, han er her med lillebror, men han er ude at drikke øl sammen med sine venner. Og han tog ikke en nøgle med, så min mor skal på arbejde i morgen. Så nu sidder jeg og redigerer mig. Tog mig en masse. Jeg har en praktiksamtale med et sted i Oslo i morgen. Meget impromptu fik mailen i dag. Så måske flytter jeg til midlertidigt til Oslo. Hvem ved? Det lyder som rimelig fedt. En rimelig fed praktikplads. Hej bloggen. Det er wine-opslag fra Isa igen. Yeah! Klokken er 10 nu. Jeg holder på og venter ved Burger King Vishøj, fordi jeg er mega fucking sulten. Jeg har været på arbejde siden klokken 6 i morges, og nu er blevet sendt hjem, fordi så kan jeg komme ind og lukke i aften. Yeah! Der er ikke nogen distrikter, der kan hjælpe os, fordi vores nærmeste, der er Kasper og Jacob, er lige ved at gå ned med stress begge to, og de har lavet sådan en selvmordspagt om, at hvis den ene går ned, så går den anden ned. Så min Mark har ligget syg hele sidste uge med stresssymptomer, så alt er fucked. Jeg lever stadig. Jeg er hos min søster, og jeg filmer endelig for første gang i 20 dage. Og fordi der ikke er nogen, der har været sol, jeg tror i hvert fald, der er nogen, der har været sol, så kan jeg lige få lov til at se en kanin. En lille Peter! Ja. Det er det. Der er ikke nogen, der har været i sove. Åh, hej Pippi! Hej lille Pippi! Hej, ven. Og Peter. Det er fordi, der er altid nogen, der har været i sove i alle vores blogs de her måneder. Men... Der er ikke nogen, der har været i sove. Vi har også lidt været i sove her. Det er i juni. Men så tænker jeg, det her, that'll do. Det er lidt det samme. Ja. Er de gode venner? Nogle gange. Hvad vil du? Vil du? Butch. Ej. Er det bare fordi du var ude og gå en tur? Er det bare derfor? Yeah! Jamen så kom da. Ja, ja. Når man skal fejre, at jeg er blevet salgsæder, og Simone, vi skal ikke fejre, at Simone hun flytter, men har lavet fest for Simone, så skal der kage nok til. Yeah. Jeg er accepteret, bekræftet, at min praktikstilling i morges, så jeg til september, i starten af september, starter i praktik i Oslo. Jeg skal bo hos mine bedsteforældre i de cirka 3 måneder, jeg skal være der. Det er fandme fedt. Det havde jeg ikke regnet med. For bare, skal jeg sige, 2 uger siden,
faktisk en uge, for en uge siden havde jeg ikke troet, at jeg skulle i praktik i Norge. Jeg stress sendte ansøgninger ud. Og så var der en, der sendte den videre til en anden, som var dem, der kontaktede mig. Og så havde vi en samtale. Og så ringede hun og tilbød mig stillingen. Åh, det var fedt. Det var en fed følelse. Okay. Vent. Er du klar, hva'? Jeg tager bedre, jeg har video. Nej, jeg har også video. Jamen, jeg kan tage bedre imens. Oh my fucking god. Det er så smertigt. Ej, jeg har givet dig en lille skov. Undskyld. Du har et ansigt indenunder, far. Og det er slet ikke mærkt, altså det er sådan en helt normal hud. Hov. Nu har vi et problem. Ej, jeg har strøm på. Ej, den er gået død for strøm. Det duer ikke. Ej, du, tænd og sluk. Det er løgn. Du prøver lige at få det sidste, far. Tænd og sluk. Ja, seriøst bare de værste personer. Au, undskyld. Ja, koncentrer dig om de lange i stedet for det deroppe. Vi tager lige det her lille. Tænd og sluk. Den dør nu! Den kan ikke mere! Yes. Jamen, den er da god nok nu. Så, nederen. Det er ikke min! Det er min kusine. Hende, der står i midten. Hende den høje. Det skulle man ikke tro. Det var nu, så skal jeg kigge på det, så skal man hen og vende. Tell me something. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? Maria og Anna. Det var skide fucking skægt. Stak måske lidt af, men det er det, der kan ske.
Ja, det er slutningen af måneden. Det har været en sjov måned. Det har været en underlig måned. Det har været en okay måned. Jeg glæder mig bare til juli, hvor vi skal i sommerhus. Det bliver fucking fedt. Jeg er på Roskilde Havn. Jeg har en smoothie. Det er en Maria. Yeah! Okay, så jeg sidder lige og kigger min klip igennem for den her måned, og jeg troede faktisk, at jeg havde filmet meget mere, end jeg rent faktisk har. Når jeg sådan lige har fået klippet alle de der ting sammen, så har jeg 12 klip. Skide fedt. Men, og det er ikke engang, fordi jeg ikke har lavet noget i juni måned. Jeg har lavet en hel del. Jeg har været, altså holdt grillaften, jeg har været til eksamen, jeg har afleveret eksamen, jeg har bestået en mundtlig eksamen, og jeg har også bestået min skriftlige eksamen. Jeg har været en del på arbejde, jeg ser mine venner, jeg har været til Sankt Hans. Jeg føler, at jeg har lavet noget sådan hvert. Jeg har også været i byen. Hvornår fanden er jeg nogensinde i byen? Det var jeg åbenbart i fredags, men det er der ikke noget dokumentation for. Jeg har et billede af mig i august, men det er et billede. Det kan man ikke rigtig bruge til noget. Jeg har været til beboerrådsmøde. Der sker alle mulige fucking ting, og juni har bare været en vild underlig måned. Sådan en helt vild underlig måned. Der er sket altså nogle rigtig gode ting. Der må også ske nogle sådan lidt mere sådan ting. Men ja. Sådan er det.